Krisebevidstheden hos den almene dansker er rykket helt tæt på som følge af Ukrainekrigen. Og netop sikkerheden for den enkelte og for samfundet som helhed var emnet ved Forsvarsakademiets første debat på Folkemødet i Allinge. Debatten var modereret af Rasmus Dahlberg, faglig leder ved Center for Samfundssikkerhed på Forsvarsakademiet, og blev afholdt få dage før regeringens officielle anbefaling til borgerne om hjemmeberedskab. Velkommen til, havde jeg snart sagt, den traditionsrige debat om samfundssikkerhed her på Hjortø. Den har jeg modereret igennem en årrække, og ud fra princippet, if it ain't broke, or if it not working, keep fixing it. Jeg bliver ved med at moderere den her debat med nye panelister hvert år, indtil vi har fået styr på samfundssikkerhed i Danmark. Mit navn er Rasmus Dahlberg. Jeg er lektor på Forsvarsakademiet, og jeg leder vores lille center for samfundssikkerhed, som er sat i verden sidste år, 1. marts, for at facilitere forskning, uddannelse, debat, formidling, oplysning om det her nye begreb samfundssikkerhed, som vi har fået i Danmark. Det er jo ikke, fordi vi ikke har lavet samfundssikkerhed tidligere, vi har bare ikke kaldt det samfundssikkerhed. Og det synes jeg er fedt, for det har givet os et sprog til at tale sammen om robusthed i vores samfund, ikke mindst i skyggen af hybridtrusler. Et andet nyt begreb, som er begyndt at fylde rigtig, rigtig meget, ikke? Hybridtrusler, de sammensatte trusler, hele paletten af militære virkemidler, påvirkningsoperationer, sabotage, spionage, cyber, ikke mindst, som vi bliver troet af døgnet rundt. Og der har vi den sidste panelist også. Velkommen til. Jeg har samlet et stærkt panel her i dag. Charlotte Wangberg, Sveriges ambassadør til Danmark. Tusind tak for at være med. Jette Runkel, præsident i Dansk Røde Kors. Louise Bøjsen, beredskabschef her på Bornholm. Benedikte Kjær, borgmester i Helsingør. Og Christian Friis Bak med perfekt timing ind over landgangsbroen her. Forsvarsordfører for Radikale. Så tusind tak for at stille op. Og overskriften på dette års samfundssikkerhedsdebat her på Hjortø er, hvordan får vi hele samfundet med? Fordi de andre år, der har jeg stået her sammen med styrelseschefer, som aldrig rigtig kan sige noget. De reciterer det, der står på deres hjemmeside, ikke? Og når lige så snart det bliver lidt politisk og sådan, så nej og sådan noget, så tænkte jeg, nu skulle vi prøve noget andet. Nu skulle vi hele vejen rundt i samfundet. Og det er faktisk med inspiration fra Sverige i høj grad. Så jeg vil sige, først og fremmest, så udover at sige velkommen til Hjortø, så vil jeg også sige velkommen i NATO. Vi har glædet os til, I kom, havde jeg nær sagt. Og det åbner jo en hel masse nye muligheder for samarbejde i den nordiske flanke i NATO. Måske en ny tid for NORDEFCO og nordisk forsvars- og sikkerhedssamarbejde. Men jeg må jo også sige, som dansker, det er jo altid en lille smule irriterende, når I svensker er bedre end os til noget. Og det er bare svært ikke at være inspireret af det, I har gjort på samfundssikkerheds- og civilberedskabs- og civilforsvarsområdet. Så I kommer jo på mange måder, som jeg ser det, egentlig ind i NATO nærmest som best in class på nogle områder. Det kan jeg jo tillade mig at sige, når jeg ser over på jer. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig, Charlotte, hvis du vil sige lidt om, hvad er det egentlig, der kendetegner sådan den svenske tilgang til det civile forsvar, det civile beredskab. I har jo en minister for civil forsvar, som var i København i sidste uge. Så vi ser jo på Sverige med inspiration. Så hvad har I med til os ind i NATO, som vi kan lade os inspirere og lære af? Ja, tack för möjligheten. Vad är det vi kan som ni inte kan eller ännu inte har kunnat? Ja, alltså vi ska säga, kanske du säger best in class och tack så mycket för att du säger det. Men så har det ju verkligen inte varit alltid. Utan det är ju egentligen de senaste åren också som vi har börjat att prata om vikten av det civila försvaret och om totalförsvaret. Alltså totalförsvaret är ju civilt försvar och militärt försvar. Så vi kommer ju förhållandevis väl förberedda in i NATO. Där man kan säga också att förmågan att återhämta sig från och motstå kriser och konflikter av olika slag
faktiskt är lika viktig som förmågan att vara en defensiv militärallians. Och det civila försvaret tar ju också upp en stor del i det strategiska konceptet som NATO kom överens om för 2 år sedan. Men det som vi, om jag bara ska säga kort, du nämnde redan att vi nu har en minister för civilt försvar. Och det är faktiskt första gången sedan 1947, sy och före. Så att det är inte så att vi alltid har haft det. Och så har vi också placerat denna minister för civilt försvar i försvarsdepartementet. För att vi tycker att det är viktigt att inte ha stuprör mellan det civila och det militära försvaret. Och det har visat sig fungera väldigt väl. Och sedan har vi också, för att nämna någonting ytterligare, vi har återinfört totalförsvarsplaneringen, vi har återinfört civilplikten och så vidare. Så det är en rad olika områden som vi har börjat arbeta med. Men jag vill ändå understryka att vår nya planering började också för några år sedan. Men sen har vi kommit ganska långt på senere tid. Tak. Så vil jeg skyde bolden videre over til dig, Christian, og så sige, hvad sådan fra politisk side og fra forsvarsforligskredsens side, hvad tænker du om det svenske forbillede? Altså, hvad har vi at lære af svenskerne? Jeg vil starte med at sige, hver gang jeg går til konference med dig, Rasmus, så er der et eller andet, der går galt, ikke? Altså, sidst var det strømmen, der gik. Og den her gang virker appen ikke. Jeg tror, at russerne jammer os. Er det ikke det? Altså, de siger, og jeg understreger det bare for at vise, altså, vi er jo ude for en meget bred vifte af trusler, hybride trusler, som vi skal forholde os til. Og der er Sverige en inspiration for os, og jeg har, I burde jo ansætte Rasmus som svenske underambassadør, fordi han har jo i den grad været med til at promovere de svenske modeller og løsninger, og det har vi også talt ind i. Vi skal have, en minister for samfundssikkerhed, eller hvad det bliver. Det håber jeg faktisk, vi får i løbet af sommeren her. Jeg vil sige, der er noget, der tyder på, der sker noget i den debat i hvert fald. Og det handler jo ikke bare om, at der skal være en ministerpost og en ministerbil. Det handler om, at vi skal have et ansigt på det. Vi skal have nogen, der kan tale ind i det. Jeg fik corona for 3 uger siden, og jeg tænkte straks på Søren Brostrøm. Hvad ville han sige til mig? Og så var jeg inde og læse på de der vejledninger igen. Og det ansigt mangler vi jo lidt. Vi mangler nogen, der ligesom kan tale ind i, hvad det er for nogle trusler, og hvordan vi skal gøre for at forberede os. Vi skal have dermed også en langt bedre koordinering på tværs af de mange dele af det danske samfund, lige fra forsvaret og beredskabet, men også kommunerne og Center for Cybersikkerhed og regionerne og virksomhederne, som leverer ind til den kritiske infrastruktur, som vi har, energiselskaber og vandselskaber, en langt bedre koordinering på tværs. Vi skal have langt bedre uddannelser inden for det her, og fælles træninger, noget vi også kan lade os inspirere med fra Sverige. Og så skal vi have nogle flere penge og nogle flere mennesker. Og det tror jeg, der kommer. Regeringen barsler med et udspil i næste uge, håber jeg. Et lille udspil. Det bliver ikke et stort udspil, det bliver et lille udspil. Og så kommer der nogle flere penge. Men nu får vi jo nogle værnepligtige, ikke? Og også til beredskabet. Og vi er også optaget af de værnepligtige, vi får inde i forsvaret, at de også får noget med sig på beredskabssiden, så de kan gå ud og indtræde i beredskabet. Jeg håber, vi skal have, at de værnepligtige, der er, vi også får nogle konstabler ind i beredskabet, så vi ligesom kan bygge videre på den, så vi ikke kun har befalingsmænd, men vi også har nogle flere udøvende. Og så skal vi selvfølgelig have nogle, på cyberområdet, cyberværnepligt, cyberberedskab skal vi styrke markant, og så skal vi selvfølgelig have en opgradering af pengene. Vi bør lave en aftale på samfundssikkerhed, beredskab i august, og der kommer som sagt et lille udspil nu, og så håber vi alle sammen melder ind med, hvordan vi kan gøre det endnu bedre. Så ved vi, hvad vi skal lave hen over sommeren. Jeg bliver lige ved jer to lidt mere her indledningsvis, fordi Charlotte og Christian, I skal begge to gå lidt før tid fra debatten her. Så Charlotte, du nævnte også totalforsvar. Totalforsvarstænkning. Har vi totalforsvar i dag i Danmark? Nej vel. Altså, vi har en totalforsvarsstyrke,
som ingen rigtig... Total mangel på forsvar. Total mangel på forsvar, ja. Men vi har en totalforsvarsstyrke, som ingen rigtig sådan helt kan finde ud af præcis, hvad er som en form for reservestyrke. Kan du sætte lidt flere ord på den her totalforsvarstankegang? Det er jo noget med at sådan samordne den samfundets samlede militære og civile forsvar. Hvad betyder det sådan i praksis? Fordi det må have meget med koordination at gøre, så det hele sådan klikker sammen. Hvordan får I det til at fungere i Sverige? Ja, nu, den här planeringen har ju pågått nu under några år, men alltså man ska skilja på vi har ju totalförsvarsplikt och så har vi civilplikt. Och civilplikt, totalförsvarsplikt har vi haft en tid och civilplikt har vi nyligen infört. Och totalförsvarsplikt innebär ju att antingen så är du del av det militära försvaret eller så är du del av det civila försvaret. Och är du del av det civila försvaret så innebär det om du ingår i totalförsvaret, vilket man gör i ett visst åldersspann. Då är det alla egentligen personer som arbetar som ingår i totalförsvaret. Medan civilplikten då är en annan sak. Jag tror att vi runt nu har 3000 personer som är placerade civilpliktiga. Och det innebär att de har vissa strategiska funktioner, till exempel i en kommun. Och sen får de en särskild utbildning och sen blir de då civilpliktiga så att säga. Så det är så det ser ut. Men som sagt, det totala försvaret i detta ingår ju också det militära försvaret. Sen vill jag också bara säga, om jag får passa på att säga en annan sak när du säger att ni saknar pengar. Och det är naturligtvis en otroligt viktig aspekt. Och i Sverige har vi nu förstärkt olika strukturer och organisationer på olika sätt med ganska många miljoner. Men det som vi också såg under pandemin var ju också att vi saknade tid. Det var ju faktiskt tiden som var den största bristen kanske. Och det är därför det är så viktigt tycker jag också när vår minister för civilförsvar idag säger att good enough är bättre idag än att vara perfekta om 5 år. Tack. Benedikte, som borgmester i Helsingør, så kan du kigge lige over på den anden side af Øresund til den svenske naboby derovre Helsingborg. Og jeg ved, du har været ude tidligere i medierne også at tale om forskellen på, hvordan man tænker beredskab og samfundssikkerhed fra din by og over på den anden side af sundet. Prøv lige at fortælle os lidt om, hvor langt er der mentalt fra Helsingør til Helsingborg? Egentlig er der ikke så langt mentalt. Vi kender jo hinanden rigtig godt, men den måde, man samarbejder med de statslige myndigheder på, der er der kæmpe forskel. Nu er jo Sverige lige blevet en del af NATO, og sådan et halvt år før, så spurgte Christian Åsing, som er borgmester i Helsingborg, han spurgte mig om, hvad planlægger I så i Helsingør? Fordi nu, når vi bliver en del af NATO, så bliver Helsingborg Havn jo en NATO-havn. Og så kunne man bare se på ham, og det synes han er også politimand. Det var han i hvert fald før han blev borgmester. Og det var han bare helt vildt stolt over, og også tog meget på sig, og det var virkelig alvorligt. Og så spurgte han, hvad har I så fået at vide fra myndighederne, fra ministeriets side? Og så kunne jeg bare sige, ingenting. Og så faldt han bare sådan nærmest ned af stolen, fordi vi har jo intet hørt. Altså, vi er jo ikke, hvis det ikke fordi, at vi vidste på anden vis, at nu blev Sverige en del af NATO, så vidste vi det ikke lokalt ellers. Og så begyndte han sådan at sige, jamen altså, er I ikke i gang med sådan at forberede jer lidt? Fordi herover der har jeg lige brugt, udover det jeg plejer, så har jeg lige brugt ekstra 60 millioner kroner, ganske vist svenske, men 60 millioner kroner på at forberede os på hybridkrig. Og det er både med de kritiske infrastrukturer, det er vand, det er el, det er mobilnetværk, det er hele paletten, hvor de simpelthen gør sig klar til, hvis der sker noget, hvad skal der så ske? Så man ikke retter rundt som forvildet høns. Og jeg kunne bare sige, vi har jo ikke fået noget at vide. Og så fik jeg besøg af Folk og Sikkerhed, som også var helt vildt desperate, for de ville jo gerne have, at ligesom man gør i Sverige, så man også begynder i Danmark at gøre sig robuste. Og der vil jeg gerne komme med en lille historie, fordi der er nogen, der synes, at når jeg begyndte at tale om det, for det begyndte jeg at tale om først på året, så rendte jeg rundt med en sølvpapirhat. Men altså, vi prøvede jo for et par år tilbage, at der var en vandprøve fra et af vores områder i kommunen, som
det viser sig, at der ikke var noget galt med det, men det vidste vi ikke på det tidspunkt. Vi troede, der var noget skidt med det vand. Og det blev så meldt ud til borgerne i det område, og der gik jo fuldstændig panik i det. For det første var folk sure over, at de ikke fik hurtigt nok besked, og for det andet så blev Netto og Fakta fuldstændig tæmt for vand. Og så gik der jo et halvt døgn, så fik vi vide, så alt okay. Men der stod det bare, vi er slet ikke klar til, hvis nu, at alt vand i Helsingør var blevet ramt. Altså, der er der ikke vand nok i Netto og Kvickly og Fakta eller nogen som helst andre steder. Fordi folk havde jo tilsyneladende ikke vand derhjemme. Ligesom, hvad hvis nu vi ikke kan sende sms ud til borgerne? For det var jo det, der skete. Vi sendte jo sms ud til dem. Hvad gør vi så? Hvad så, hvis strømmen går? Og det betød jo, at vi her først på året i vores direktion besluttede at spørge, at vi lige tog vores beredskabsplaner frem. For det første sørgede vi for at printe dem ud. Det er jo ikke nogen nytte at have dem digitalt, hvis stikket bliver taget. Og så har vi tænkt os at gå det hele igennem en våd klud, fordi vi har jo ikke fået noget at vide fra myndighederne. Og så sørge for, at det bliver opdateret. Og samtidig meldte vi os ind på banen til at prøve at være med i sådan en papirøvelse, hvor at vi sammen med politi og Bane Danmark og vi har vores eget beredskab og kommunen, blev udsat for nogle hændelser. Vi vidste ikke, hvad det var, men det var meget voldsomt. Og det endte med mange døde og pressemøder, og jeg ved ikke hvad. Men det var ret interessant at sidde og se, om vi egentlig kan fungere på kryds og tværs. For jeg må bare sige, kommunerne har en helt vildt vigtig rolle. Borgerne har en helt vildt vigtig rolle, hvis man bliver ramt. For man skal jo huske, at myndighederne skal jo have tid til at gøre det, som myndighederne skal gøre. Og der dur det ikke, at de bliver ringet op af herre fru Jensen, som simpelthen ikke kan forstå, hvorfor der ikke kommer vand ud af hanen. Og det vender vi tilbage til lidt senere, det der med, hvordan vi hjælper myndighedernes borgere. Men jeg kan godt tænke mig at gå videre til dig, Jette, som præsident for Dansk Røde Kors. Og, altså, der var for 10-12 år siden var jeg i San Francisco og studerede sådan noget jordskælvsforberedelse, men der har man sådan en meget klar trussel hængende som et damoklessværd over hovedet, ikke? Og derovre, der går man meget op i de der 72 timer og så den slags. Så der bed jeg bare meget mærke i, at der var en af dem, jeg mødte derovre, som sad på City Hall derovre, som sagde, kriser handler aldrig om samfund, der falder fra hinanden, men mere om fællesskaber, der finder hinanden. Og det er jo sådan noget, I kan. Det er jo sådan noget, I kan i civilsamfundet, ikke? Kan du sige noget om, altså hvad er det for en rolle, der er i samfundets samlede beredskaber i samfundssikkerheden for civilsamfundsorganisationer? Jeg tænker, der er en vigtig rolle i netop at skabe fællesskaber. Jeg havde en snak med en beredskabschef her for nylig, det var ikke dig. Han sagde, at vi er lynhurtige til at rulle slangerne ud. Vi er hurtige til at sætte pavillonerne op, når der skal genhuses, når der er oversvømmelser. Det, der foregår inden for væggene i de her pavilloner, det er vi ikke så gode til. Og det kan vi. Vi kan noget på det psykosociale beredskab. Vi kan noget med at rykke ud. Vi er 40.000 frivillige i Røde Kors. Vi kan altså faktisk rykke ud, som vi gjorde under coronakrisen. Vi havde en hotline i samarbejde med Rigspolitiet, hvor man kunne ringe hen og blive beroliget. Men man kunne også ringe ind til os og få en til at følge en til vaccination, hvis det var det, man skulle. Så vi kan spille nogle roller der, hvor myndighederne ikke kan nå ud. Vi kan spille en rolle ude i de lokale fællesskaber, og det gør vi jo allerede. Vores søsterorganisationer i Norge og i Sverige, de har jo en defineret rolle som Røde Kors i beredskabssituationer. Det har vi ikke i Danmark, og det kunne vi selvfølgelig godt ønske os at få, at når man alligevel er inde og arbejde på det her felt, at man så også forholder sig til, hvad er det for noget, som civilsamfundsorganisationerne kan byde ind på og kan udfylde i den her situation. Ikke mindst i forhold til at skabe ro i en oppisket situation. Og det vil jo kræve, at altså det svenskerne og nordmændene kan, det er, at de kan planlægge, hvad det er, de byder ind med. Vi fitter ligesom ind der, hvor det nu kan passe. Men hvis vi kunne planlægge med, hvad det er for en rolle, vi kunne spille, så ville det jo være hjælpsomt, fordi det stod i en lov et eller andet sted. Må jeg lige spørge, fordi jeg har fået det spørgsmål utallige gange de seneste mange år. Jeg kan godt huske det fra 10-15 år siden, hvor jeg var aktiv som samarit i Røde Kors, hvor svært det var at få lov til at komme ind og blive en del af et beredskab. Ikke? Det var altid noget sådan, nej, det skal vi ikke. Og det svar, jeg har givet, og jeg ved ikke, om du er enig i det, at den største barriere har i virkeligheden været sådan noget
hvad skal man sige, juristeri, altså svært at gennemskue, hvem der havde ansvar, hvis nogen kom til skade, eller hvis en af jeres frivillige kom til at gøre noget forkert over for en, altså er det virkelig sådan noget, der holder, eller er det også, jeg har også en idé om, at vi i Danmark har en tradition for, at det tager det offentlige sig af. Hvad er den største barriere for at få civilsamfundsorganisationer? Jeg tror faktisk, det er både og. Jeg tror, det vil være rigtig hjælpsomt, at vi havde en rolle i lovgivningen, ligesom man har i Norge og i Sverige. Det er sådan den ene ting. Den anden ting er, at vi skal træne noget samarbejde. Det vil sige, at man skal også, når man laver øvelser, som Benedikte lige har lavet i Helsingør, jamen så skal vi inviteres ind og være med til at træne sammen med, så det der samarbejde bare glider. Og så tænker jeg i virkeligheden, at altså der er rigtig meget vane. Jeg tror ikke, beredskabsorganisationerne sådan på den måde tænker civilsamfundet ind. Det ligger ikke i deres mindset. Men når vi snakker med dem, fordi vi rejser faktisk rundt og snakker med beredskabschefer i øjeblikket, så siger de jo, jamen selvfølgelig. Altså det giver da super god mening. Vi kan da sagtens se, hvad det var for en rolle, I kunne spille ind her. Så lad os komme i gang med den samtale, og der kan man sige, der er vores beredskabsstruktur måske ikke altid den nemmeste, fordi det er mange forskellige typer beredskaber, vi har i Danmark. Ikke? Vi har et i Helsingør, som har sit eget, vi har et på Bornholm, som har sit eget, så har vi hele hovedstadsområdet, som deler beredskab. Det er jo nogle forskellige roller, vi kan spille ind i de typer af forskellige beredskaber. Så kan vi jo passende give stafetten videre til Louise. Altså, vi hører tit om ansvar spredt ud på mange myndigheder, mange sektorer, der skal koordinere. Og jeg tænker jo især, når vi står over for hybridtrusler, altså som er aktørdrevne, sådan intentionelle trusler, så bliver det, altså, vi kan ikke håndtere hybridtrusler som et sektoransvar. Ikke? Men hvad fra din stol, Louise, hvad er det, der skal til for at få det til at spille sammen? Altså, hvor kan vi skrue og optimere på systemet? Ja, altså noget af det, vi jo, kan man sige, snakker om og har set, det er jo nogle af de pointer, som selvfølgelig allerede er fremført. Der er jo ingen tvivl om, at beredskaberne generelt jo i forhold til sektoransvarsprincippet har øvet sig og er gode og rigtig gode, når man står i en akut situation. Men man kan sige, at alt det, der ligger omkring, altså hele beredskabsplanlægningen og koordineringen og for den der fordeling af ansvar, altså der er vi meget, meget tynde, og det er også derfor, vi har været ude og sige, vi har brug for noget mere koordinering, og det er jo glædeligt, at man har taget den til sig, ikke? Fordi lige nu bliver det meget spredt, altså alt det her forberedelse og forebyggende. Og jeg vil sige, at altså, vi er også, og det var derfor, altså den der lille, det må godt være lidt større, ikke? Fordi vi er jo enormt presset på vores ressourcer i dag, og vi er jo begyndt at få en hel del erfaring. Nu sagde Christian også det her med, hvad bliver vi jammet? Ja, altså på Bornholm oplever vi jo, og har jo oplevet at stå i mange af de her krisesituationer allerede i det hybride. Det er en del af vores hverdag efterhånden, ikke? Det er jo ikke fordi, det er meget, men det er nok til, at det lige sådan skaber den der ekstra opmærksomhed og bevidsthed om, at det er det, vi er i, og hvor vi kan se, at vi er sårbare. Altså, så der er ingen tvivl om, at man bliver simpelthen nødt til at tage det her alvorligt og sætte noget mere, altså noget overordnet til, som sikrer den der koordinering, og at vi får opbygget kompetencer igen til det. Det er der ingen tvivl om. Ja. Og nu kan I godt lige begynde at sætte de små grå i gang med at formulere nogle spørgsmål, så jeg vil godt simpelthen lige at vende tilbage til dig, Charlotte, fordi vi har jo mødtes før, og det var der, hvor Christian også var med, hvor strømmen meget passende gik under et arrangement, som vi kørte ude på Forsvarsakademiet sammen med Kommunernes Landsforening, og Michael Silmer Jons, Danmarks uofficielle sikkerhedsrådgiver, når lige at sige i sin indledende tale, Danmark er under konstante hybride trusler og cyberangreb. Boom! Så røg strømmen. Og alle, jeg tror, at de fleste i salen troede, det var sådan en gimmick, vi havde lavet, ikke? Og jeg tænkte bare, nej, for jeg vidste jo, det var det ikke. Og den kom så tilbage igen 4 minutter efter vores seminar sluttede der 12:30 om eftermiddagen. Så det blev et noget anderledes seminar, men også meget intimt på en måde med tegning på tavlen og sådan noget. Men noget af det, jeg kan huske, vi talte om der, som jeg godt kunne tænke mig lige at runde her også, det er, at når vi er i Danmark de seneste 3-4-5 år, når jeg har diskuteret de her problemstillinger med myndigheder, med politikere, så har jeg tit fået den forklaring, vi vil ikke opskræmme befolkningen.
vil ikke opskræmme befolkningen unødigt. Og der er ingen direkte krigstrussel mod Danmark. Det gav jo nogle dønninger, den der tale, jeres minister holdt tilbage i starten af januar, Bolin, hvor han sådan gik ud meget konkret og sagde, at der kan blive krig i Sverige. Og det virkede voldsomt, når man hørte det fra Danmark for mange. Men vi har jo også, altså vi havde en statsminister, der et år tidligere sad i Godmorgen Danmark og sagde, at hun i hvert fald ikke havde konserves i kælderen derhjemme, og hun skulle i hvert fald ikke på sådan et kursus i at klare sig selv i 3 døgn. Altså, hvordan reagerer den svenske befolkning, når en minister står og siger, at der kan blive krig i Sverige? Altså, som jeg er orienteret, så har jeg ikke set panik i de svenske gader. Hvordan håndterer man den der sådan befolkningens reaktion? Ja, men alltså det fick ju mycket uppmärksamhet inledningsvis, och det fick det ju faktiskt här i Danmark också. Men när man också börjar förklara vad det betyder, det vill säga att vi befinner oss i ett otroligt allvarligt säkerhetspolitiskt läge. Det finns risker också för eskalering. Och Ryssland har ju varit påverkat Ukraina på olika sätt under 10 års tid, och nu är vi inne på 3:e året med en fullskalig invasion. Och jag menar, här finns ju naturligtvis spridningsrisker också, så att den säkerhetspolitiska utmaningen som vi står inför måste vi också ha klar för oss. Men sen handlar det ju också om att vi ska förbereda oss. Det är ju inte så att i det korta perspektivet att det finns någon krigsrisk. Men för att kunna bygga motståndskraft så måste vi också vara medvetna. Och det var ju det som ministern också ville, det budskapet som han ville få ut. Det vill säga, vi måste också se över vår egen hemberedskap. Och detta ska vi också göra för att vi inte ska ligga samhället till last. Och vi har satt upp nu en gräns att man ungefär ska kunna klara sig 7-8 dagar hemma. Det vill säga, se till att man har de förnödenheter hemma, och elektricitet och radioapparater och vad det nu kan vara. Så att man klarar sig. Så att vi inte alla springer ut i skogen och säger hjälp och ropar på myndigheterna. Och det budskapet tror jag faktiskt har slagit igenom väldigt väl nu. Och det handlar inte om att vara alarmistisk, men vi ska inte heller skönmåla. Och regeringen har varit otroligt angelägen om nu att finslipa sin strategiska kommunikation så att man absolut ska förstå vad det handlar om. Och nu kommer vår motsvarighet till Beredskapsstyrelsen, MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, också gå ut med en stor informationskampanj till hela befolkningen, och en kampanj som särskilt riktar sig till ungdomar upp till 29 år. Och så kommer vi göra en ny utgåva av den här broschyren om kriget eller krisen kommer. Så det. Ja, og netop Norge hævede sin anbefaling fra 3 til 7 døgn for nogle måneder siden, og nu hæver Sverige den også. Det bliver jo spændende. Jeg har hørt en fuld synge om, at vi skal til pressemøde på tirsdag og have præsenteret nogle råd til borgerne fra Danmark. Altså, har den danske befolkning ikke været moden og klar til at høre sandheden endnu, eller hvad er det, man har tænkt fra politisk side, Christian? Jamen, jeg tror netop, man har tænkt, at hvis vi ikke taler om det, så går det nok væk. Altså strussemetoden. Ja, altså vi burde jo sende din nye bog ud til alle borgere i det her land. Gerne. Nej, så det vil måske være lidt overinformation, ikke for nu at underkende din bog, men og jeg tror netop, altså det er, som vi hører fra Charlotte, det er jo lige modsat. Altså hvis man formår at tale om det her på en måde, så fjerner vi jo den frygt, og så skaber vi jo en fornemmelse af, at vi ved, hvordan vi vil håndtere det, hvis der er ting, der går galt. Og derfor er det vigtigt, at vi taler om det, og derfor er det vigtigt, at man nu kommer ind ikke i kampen, men man kommer ind i forsvaret, eller i beredskabet og i samfundssikkerhed, og det tror jeg også, der kommer til at ske. Men for det, der skaber frygt, er jo netop det, der, altså, som Benedikte så fint beskriver, at hvis der går noget galt, og det kommer til at gå galt alle mulige steder, og så man ringer ind til borgmesteren, og borgmesteren siger, at det har jeg ikke hørt noget om, og jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad vi skal gøre, og jeg prøver lige at se, om jeg kan få fat i nogen, hvis mobilen kommer op og kører igen. Det går ikke, og derfor så skal vi virkelig optrappe på det her, og det gør vi også, og det, jeg tror, der politisk kommer til at være
en helt anden stemning og tone omkring det her de næste måneder. Fordi altså trusselsbilledet er der, og jeg sad lige, hvilket ramte mig ret meget i maven faktisk, jeg sad lige med nogle unge mennesker her, det var så et arrangement omkring Gaza, men det er jo også det, Ukraine, og sad med sådan en ung knægt derhenne, og han var så bekymret, hvad skulle han gøre, og det ene og det andet, og det han sagde til mig, det var, at jeg har aldrig set så mange døde børn på min telefon i de sidste måneder, og jeg kan ikke være i det. Jeg kan ikke, altså, og der bliver vi nødt til at tale de fællesskaber op, der kan holde hinanden i hånden, og det synes jeg, I kommer med nogle rigtig gode pointer. Vi skal sørge for, at der er et fællesskab omkring også vores unge mennesker, omkring den sårbarhed, de ser, og de trusler, de oplever, og den frygt, de går rundt med nede i maven. Der skal der være nogen, der holder sammen omkring det, og det kan I i civilsamfundet, i Røde Kors, det kan I ude i beredskaber og i kommunerne, og det er det, vi skal have i talesat, og det kan forhåbentlig være med til at fjerne noget af den frygt, som mange de går rundt med nede i maven. Ja. Så er bazaren åben for spørgsmål til panelet. Har du en mikrofon herovre, så er der et spørgsmål hernede fra forreste række. Ja, jeg er finglet. Ja, det er både en kommentar og et spørgsmål. Altså, jeg husker jo den 24. februar 2022, altså 2 dage efter fuldskala invasionen i Ukraine, hvor vi vågnede op her på Bornholm uden strøm i kontakten og uden radio, eller i hvert fald ikke uden mobilsignal. Og det var først efter nogle minutter, det gik op for mig, at jeg kunne gå ud og tænde min bil og høre radio der, og konstatere, at 3. verdenskrig ikke var brudt ud. Men det var så meget lavpraktisk, at det skal jo bare være i orden. Altså, hvis strømmen går, så skal der som minimum være nødstrøm til mobilsignaler og sådan noget. Det håber jeg er blevet ordnet i mellemtiden. Altså, det er mit spørgsmål. Og så min kommentar, det er, at det vi ser her, altså folkemødet her, det er ene og alene muligt i kraft af, at der er et enormt engagement og en kæmpe frivillighed, som jeg tænker, den er i samfundet. Det skal jo bare altså kanaliseres ind i en eller anden form for beredskab, som kan gøres klar til at møde, hvad det nu er, der venter ude i fremtiden. Ja, det er jo nemlig hele pointen med den her whole of society-tilgang og mobilisere alle gode kræfter. Louise, situationen der, altså, det er jo sådan et rigtig godt eksempel på, at jeg tænker, det kan være... Vi har jo sektoransvar i Danmark. Sektoransvarsprincip, dem, der har ansvar til hverdag, har også ansvaret under kriser. Det bliver jo nogle gange desværre til sektoransvarsunddragelsesprincippet, hvor det i højere grad kommer til at handle om, hvem der så ikke har ansvar eller havde ansvar. Hvordan ser sådan en hændelse som det der ud, altså fra din stol, i forhold til at sikre, at den her ude i, hvad skal man sige, i brugerperspektivet rent faktisk har strøm i sine stikkontakter og signal på sin telefon? Jamen det er klart, at sådan en hændelse, den er jo dybt bekymrende, både for borgerne, men jo også for beredskaberne på øen. Men det er også en hændelse, som vi jo selvfølgelig lærer meget af, og har taget en dialog med det, hvor vi kunne. Man kan sige, har vi løst det på den korte bane? Vi har i hvert fald gjort noget, så vi er lidt bedre dækket fremadrettet, men der er også noget, hvor vi må sende den videre op til politikere, for der er noget, der handler om lovgivning og nogle krav til nogle teleselskaber, hvor man jo altså tidligere har sagt, der er noget med nogle markedskræfter og sådan noget, og det kan vi ikke som kommune eller beredskab gå ind i, ikke? Men debatten er rejst, og jeg vil sige, at erfaringerne fra Bornholm er jo noget i hvert fald, som har givet lidt genlyd i resten af Danmark, ikke? Fordi det var faktisk ikke særlig sjovt. En ting er jo, at borgerne ikke kan ringe 112, men vi bliver også presset på vores kommunikation internt, så der er ingen tvivl om, at de her hændelser, som jeg snakker om, som vi har oplevet, og enten bevidst eller uforvarende, som den der heldigvis var, det gør jo, at vores mindset er noget helt andet. Jeg kunne godt tænke mig lige at supplere, fordi du snakker lidt om det der med paratheden hos borgerne. Altså det vil jeg sige... nu var du god til at fortælle om, at der var lidt krisestemning i Helsingør. Jeg tror egentlig, at når man, altså de bornholmske borgere oplever jeg som meget mere lidt det som svenskerne. Vi er lidt mini-prepper, som er mere altså robuste, når der sker noget, og vi rykker sammen i fællesskaber, vi hjælper hinanden, man går lige ind til naboen, altså
nu har jeg jo også andre kasketter på, en beredskabschef, for eksempel miljøchef, ikke? Vi har haft nogle hændelser med svovl brænde i kloakkerne, ikke? Altså, og der opfordrer vi også borgerne til, gå lige over og banke på hos din nabo, og være sikker på, at de også er informeret, og at de får luftet ud, og så videre, ikke? Altså, og den der krisebevidsthed er god, fordi så ringer man ikke hele tiden ind til os og beder om hjælp, ikke? For det er jo meget, meget et stort pres på myndighederne, som har travlt med at håndtere alt muligt andet, ikke? Ja, tak. Du skal nå et fly. Tusind tak for at dele de svenske erfaringer, og igen, velkommen i NATO. Vi er glade for fællesskabet der også. Lad os give ambassadøren en hånd. Ja. Må jeg bare lige sige meget kort, hvis der er en ting, der i forligskredsen har fået os alle sammen til at tale om det her, så var det E45 og det der med det der snevejr derovre. Den henviser vi til hele tiden. Henviser vi til, hvordan der sad alle de der mennesker på den der motorvej i 24 timer, ikke? Og hjemmeværende stod klar, ikke? Og det lokale beredskab tænker også, hvad skal vi gøre? Og det rører bare en eklatant mangel på koordinering, og det har vi brugt igen som eksempel, ikke? Så sådan noget der gang med, skal vi lige have en reminder. I har haft den på Bornholm, synes jeg, du siger det meget fint, men vi fik den også politisk der. Og det er i hvert fald en god referenceramme til os til at sige, hvad vi skal gøre bedre. Ja, det var jo... Jeg kan huske, jeg sad og fulgte det på Twitter af alle steder, ikke? Og oplevede på et tidspunkt, at til sydenlande, mens der sad folk fanget ude i deres biler på E45, så var der myndigheder, der diskuterede på X, tidligere kendt som Twitter, hvem der havde ansvaret. Og det er jo ikke det, der er meningen, ikke? Fordi i virkeligheden, det handler jo til... Det er jo sådan lidt en floskel, men det handler jo om at sætte borgeren i centrum, ikke? Som er lidt... Jeg har også begyndt i virkeligheden at tale om sådan lidt med inspiration fra Sverige. For os derhjemme, vi kan jo være lidt ligeglade med, hvorfor der ikke er strøm i stikkontakten. Altså, det har den samme konsekvens for os, nemlig et tab af funktionalitet. Ikke? Altså, vi bliver forhindret i at fortsætte vores liv sådan nogenlunde normalt. Og det må vi så lade nogle andre om det er... Jeg ved jo godt, at det er en vis sandsynlighed for, at det er et eller andet kvej med en randegraver, der har kørt et kabel over, eller sådan noget, når strømmen går, ikke? Men om det må myndigheder tage sig af. Men det er jo så til gengæld også det, vi selv kan gøre noget ved, den der generelle robusthed. Hvis vi har lidt vand og lidt mad på lager, så kan vi, og jeg synes jo også, det som svenskerne har inspireret mig til, det er det her med at tænke, at det handler ikke om vores individuelle sikkerhed. Det handler om vores bidrag til den fælles robusthed i samfundet. Og jeg tænker især, altså, der er også, Benedikt, der er den her, som vi har diskuteret meget de seneste måneder, som vi slet ikke er færdige med nu, også heller ikke politisk, tænker jeg. Altså, det der snitflade mellem det borgernære i kommunerne og staten. Ikke? Altså, du sagde det også selv indledningsvis. Altså, vi får ikke noget at vide. Men så kan jeg spørge, hvad er det, du gerne vil have at vide? Altså, hvad er det, altså, du får at vide? Kort tid efter, at Putin gik ind i Ukraine, så fik vi jo at vide ude i kommunerne, vores beredskaber, nu skal vi tælle sikringsrum. Det har I også gjort sikkert. Vi talte, og hvor mange der kunne være. Og så blev der stille. Ikke andet, vi fik at vide, at de skulle kunne stå klar inden for 24 timer, og jeg kan love dig for, det kan de ikke komme til. Så det er jo det der med, at det ser meget fint ud på et regneark, men hvad så? Og det er jo der, hvor vi har behov for at få at vide, hvad skal vi gøre med de her sikringsrum? Skal vi sørge for, at de er klar? Og jeg kan love dig for, at borgerne ligger jo og ringer ind til vores beredskab for at spørge, hvor er de nærmeste sikringsrum? Og det er jo, de er jo fyldt med alt muligt skrammel, og de er overhovedet ikke funktionsdygtige. Der er øvelokaler og fuldstændig. Så det er jo det der med, at hvad er det, vi skal gå i gang med som kommune? Hvad skal beredskaberne gå i gang med? Hvad skal borgerne gøre os opmærksom på, hvad de kan bidrage med? Sådan så vi jo bliver mere rustet til at kunne håndtere, når det rammer. For det kommer til at ramme. Jeg kan huske, at der var en journalist, fordi jeg har været ude med det flere gange, og fået at vide, at jeg har en sølvpapirshat, og så var en journalist, der sagde til mig netop der for 3-4 måneder siden, jamen du render rundt og gør folk bange. Og så sagde jeg, prøv at høre, det gør jeg ikke. Jeg har lige været i Sverige, og der har de jo, de skal være klar i 3 dage, nu skal de op på 7 dage, og så fremdeles videre på ski i Sverige. De er ikke bange. De er faktisk mere trygge, fordi de ved, at de selv kan bidrage til, at vi alle sammen kan håndtere en krisesituation. Så viden giver faktisk tryghed. Er I enige i det? At der er udbredt nikken. Er der nogen, der er bange? Nogen, der er nervøse? Jeg så lige
Nogen, der har lyst til at blive barnær. Jeg så lige Trygfondens nye tryghedsmåling, der kom her i sidste uge, som er jo interessant og en grundig undersøgelse, som sådan følger op på, jeg tror det var TV2 og Megafon, der lavede en måling der på 2-årsdagen for Ukraine-invasionen, ikke? At på det tidspunkt, der tilbage i februar, der var der omkring 50% af den danske befolkning, der udtrykte en grad af nervøsitet for egen sikkerhed som afledt konsekvens af Ukraine-krigen. Og de tal, jeg ser nu også er, altså det er sådan, vi er også op med dem 40-50% af de adspurgte i den her Trygfondens undersøgelse, som udtrykker bekymring i forhold til hybridangreb og den slags. Men jeg vil godt tænke bare lige at runde jer igen, fordi der er sådan en grundlæggende antagelse inden for krise- og katastrofeforskning, der siger, at kriser forstærker uligheder i samfundet. Altså dem, der er stærke, klarer sig godt, og dem, der er svage og har få ressourcer, bliver endnu mere udfordret i kriser. Og I har jo i forbindelse med jeres frivillige arbejde kontakt ud til nogle af de her mere sårbare grupper også. Altså oplever I en bekymring? Jeg vil ikke sige frygt, men en nervøsitet eller en bekymring i sådan en krisetilstand? Det tror jeg ikke, jeg kan sige, at vi gør. Men der er ingen tvivl om, at hvis ikke der er sådan nogen som os, så er det de svageste i samfundet, der kommer til at hænge allermest på kanten, også i en krisesituation. Og derfor er det ligesom, at kommunen gerne vil vide, hvad den skal, så vil vi gerne stille os til rådighed, og vi vil også gerne bare vide, hvad vi skal, så vi kan planlægge efter det. Altså, hvad er det for en rolle, vi skal udfylde? For vi vil jo række ud i de fællesskaber, vi allerede har. Vi vil være der for de mennesker, vi allerede er der for i det frivillige sektor. Fordi vi er jo tæt på de hjemløse, vi er tæt på de psykisk syge, vi er der, hvor mennesker kan blive bange. Vi har lige sat en stor indsats i gang faktisk med Ungdommens Røde Kors, hvor de træner de unge i psykosocialt beredskab. Og det kan de jo bruge i krisesituationer, men de kan faktisk også bruge det som et redskab i det generelle mistrivsels kodex, der ligesom er blandt unge, de har det svært. Så det her med at få nogle redskaber, det er jo det, vi kan. Vi kan give vores frivillige nogle redskaber til at kunne være der i de svære situationer, og til at kunne sikre, at vi når ud til de mest udsatte mennesker, også i de svære krigssituationer. For det er ikke sikkert, de får lavet et lager til 7 dage hjemme i kælderen. Og hele pointen er jo så, at hvis der er, altså jeg plejer at sige, at samfundet som helhed har ikke ret meget gavn af, at 3-4% er overforberedt. Altså går fuld doomsday prepping og med frysetørret mad til 2 år i kælderen. Og jeg har jo en bekendt hjemme i Esbjerg, som har tjent lidt for mange penge på at sælge et IT-firma, og så har han været på Atlas Bunkers hjemmeside og sagde en dag, at det er sådan en firma i Texas, der sælger dommedagsbunker til private. Og så sagde han en dag, og det havde jeg egentlig aldrig troet, jeg skulle høre nogen sige, man kommer jo langt for 4 millioner. Ikke? Og jeg var sådan lidt, sød Lars, nu slapper du af. Ikke? Men hele pointen er jo, at samfundet har rigtig meget gavn af, at en stor del af befolkningen er bare en lille smule mere robust, netop for at man så måske også kan gå over til genboen, som man ved er dårligt gående, og den slags at hjælpe lidt. Ræk poten op, hvis der er flere refleksioner og tanker og spørgsmål her på falderebet. Jeg har bare lige en lille detalje, som vi havde Europaudvalgsmøde her onsdag morgen. Og der havde vi den digitale euro på. Og samtlige ordfører stort set i Folketinget sagde, nej, vi vil ikke have den digitale euro, og vi vil ikke, fordi vi er imod euro, og danskerne har stemt nej til euro. Når man så læser ned i teksten, en af grundene til, at EU gerne vil lave en digital euro, det er der flere grunde til, men en ting er, en digital euro, den kan fungere uden forbindelse til nettet. Det er simpelthen en euro, som du kan så have på din mobiltelefon. For en ting er, at vi kun har til 7 dage, hvis du så skal op til købmanden eller naboen, og der er ingen, der har kontanter mere, og der prøvede jeg bare ligesom at rejse en beredskabsdiskussion der omkring den digitale euro. Det skal vi jo også tænke igennem, så det er jo alle aspekter af vores samfund, hvor vi skal have de her briller på, og der er vi bare nogle gange, falder vi i vores normale stereotype holdninger, uden helt at have det her beredskabs-samfundssikkerhedselement med. Ja, fordi det er noget, som du siger, vi er nødt til at have sådan en eller anden form for samfundssikkerhedsaspekt ind i alle de beslutninger, vi træffer, som vi har vendet os til ikke at have i 3 årtier i dyb fred, ikke? Men det. Og så tror jeg også, der skal til at være en erkendelse af på borgen, at det, der er småt og nært, faktisk også er ganske godt. Vi har jo sådan en centraliseringstendens. Nu skal vi også til at tale sundhedsvæsen, hvor der også er kommet nogle forslag om, at det hele skal centraliseres.
Faktisk er den lokale viden nogle gange rigtig, rigtig vigtigt for at kunne agere rationelt. Så udover at vi skal vide, og I skal vide, så handler det jo i høj grad også om en respekt af, at det, der er ude lokalt, faktisk kan bidrage til en national sikkerhed. For det er sådan, at hvis vi er robuste, udadtil, så er vi ikke lige så interessante i forhold til at blive ved med at punke os i en hybridkrig. Det er jo NATO's tankegang om modstandsdygtighed som afskrækkelse, ikke? Men det vil jeg bare godt lige udfordre lidt, det der så. Fordi er udfordringen ved at tænke lokalt, og ikke at det bliver fragmenteret, som vi hørte tidligere også. Der kan blive forskelle. Jeg fik engang det råd af en akutlæge, at jeg aldrig måtte blive involveret i trafikuheld på en regionsgrænse, fordi så ville det godt, hvis jeg så var så heldig at overleve ulykken, så ville jeg formentlig dø af byråkrati, der ikke kunne finde ud af at arbejde sammen på patientjournalsystemer, der ikke kunne var kompatible og den slags. Ikke? Så det har jeg prøvet at lade være med. Men det, man jo kan ved en vis grad af centralisering, det er, at man kan tænke strategisk. Altså, du kan sætte nogle ens mål og finde nogle ens veje dertil. Ikke? Og det er jo nogle gange også det, som jeg har jo stjålet min gode kollega Peter Viggo, som I sikkert kender, hans strategimodel, der siger, at der skal være nogle klare endemål og så nogle midler og nogle metoder for at komme derhen, ellers er det ikke en strategi. Og det er jo sådan noget, man er nødt til at sætte på ret højt politisk niveau. Ikke? Altså sige, hvor sikre vil vi være? Vi kan jo bruge hele vores BNP på samfundssikkerhed, men der skal jo være noget til skoler og de gamle og de syge også. Ikke? Så nogen er jo nødt til politisk at beslutte sig for, hvad det er, du skal have at vide ude i kommunen. Men det handler lige så meget om at drage kommunerne ind, når der er noget, der rammer. Fordi det er os, der ved, hvor de gamle bor. Det er os, der ved, hvor dem, som ikke kan bevæge sig selv, hvor det er, de skal hen, hvis de skal have noget hjælp. Det er os, der ved, hvor plejehjemmene er, og hvordan du kommer der til. Og hvis vejene bliver lukket af, hvad så? Så det er jo os, der har den lokale, ekstremt vigtige viden. Jeg tænker ikke, de har tænkt sig at flyve ud med helikopter i hele landet og samle op der, hvor der er behov for hjælp. Og det er jo faktisk, altså nærhedsprincippet er jo et af de 7 principper for krisestyring i Danmark. Louise? Jamen, jeg tror bare, altså jeg vil bakke begge synspunkter op, fordi det, jeg egentlig ser, der er nødvendigt, det er et bødeår. Altså, vi bliver simpelthen nødt til at have noget meget mere fokus og central koordinering og ressourcer afsat der, men det skal også virke lokalt. Altså, vi skal også steppe op og være med. Altså, vi har jo haft masser af kriser, hvor vi kunne se det her med lokal viden. Det var faktisk det, der gjorde, at vi klarede os, og folk var, ja, altså, vi kom igennem kriserne, men vi har simpelthen brug for den der overordnede koordinering, og nogen, der ligesom lægger niveauet altså på hele vores samfundssikkerhed, og hvad vi skal kunne af beredskabsplanlægning, uddannelse, kompetencer osv. Fordi ellers så bliver det netop overladt lidt til et lokale, og det kender vi altid her på Bornholm, ikke? Hvor vores politikere jo skal sidde og vælge mellem, om det nu skal være pleje af de unge, som har det dårligt, eller på dem, de ældre, der har det dårligt på plejecenterne, eller om det er beredskabet. Ikke? Det er umuligt. Strategi. Der bliver nødt til at være noget national strategi og et niveau, som vi kan læne os op af, og så skal der ellers... så skal vi nok levere ind lokalt, hvis vi får penge med til det. Vi tager lige et hurtigt opfølgende spørgsmål her fra forreste række. Jeg har ikke set andre hænder. Og så tager vi det er en lavpraktisk. Hvis vi gerne vil have civilsamfundet træder til og hjælper, og for eksempel tager hånd om dem, der har bestemte udfordringer, så vi må jo ikke have en liste. Jeg må ikke have en liste hjemme over folk, der har hjerteproblemer i mit område. Så det er jo i strid med GDPR-forordningen. Det er jo kun staten og det offentlige, der må det her. Så hvordan kan civilsamfundet overhovedet have en rolle der? Jette først, og så kan Christian jo fortælle, hvordan han vil løse det landspolitisk efter. Ja, altså dels så skal vi samarbejde, men jeg tror da også, vi må sige, at vi er jo også underlagt GDPR-reglerne, og vi har oplysninger om mennesker. Vi har selvfølgelig ikke med oplysninger om deres sundhedsmæssige problemer, men dem vi har i vores grupperinger, dem vi i forvejen arbejder med, dem kender vi, og dem ved vi, hvor er henne. Så vi har fat i nogle af dem. Men jeg er jo enig i, at der er de der 2 niveauer, det nationale, og jeg tænker i virkeligheden, vi er jo også som civilsamfundsorganisation interesseret i både at være med i den nationale strategi, men også i den lokale strategi, og vi er i stand til at agere på begge niveauer. Nu har jeg engang også været Dansk Flygtningehjælp, og der har du et
et lovgrundlag for at være med til at håndtere flygtninge, og derved sidder du og har lovmæssigt tilgang til meget personfølsomme oplysninger om flygtninge. Du kan skabe et lignende lovgrundlag. Jeg synes, det med at få skrevet civilsamfundet ind i loven, det synes jeg har allerede taget mange gode ting med mig her. Det gør jeg hver gang, jeg deltager i de her debatter, som jeg vil prøve at tage med videre ind i forhandlingerne, og skabe et lovgrundlag, hvor man netop kan sikre, at man kan løse den slags problemer, og især hvis krisen for alvor rammer. Det er jo en vigtig pointe at tage med sig. Og så er jeg jo meget enig i det der med altså den lokale styrke og den nationale koordinering, og det er jo det samspil, vi skal have til at fungere. Og derfor skal vi have en stærkere samlet struktur, som kan forsøge at skabe den koordinering. Men at opgaverne løses lokalt, det er meget enig i. Og så bliver jeg nødt til at løbe, men tak, Rasmus, for nogle gode Men det gør vi alle sammen, fordi vi er faktisk nået til vejs ende. Tusind tak, Christian, Benedikte, Louise, Jette, og tak fordi I kom og var med i debatten her.